Salam. Det er flot. Salam. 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 Mange tak, og velkommen til jer. Spilministeriet spiller Ritmano. Yes. Eller Janne Jannik gør. Vi er i Marrakesh, og der er nogle heftige riots i gang. Yes. Vi skal slå en svensker ihjel, som har... hvad har han? Han har stjålet en masse penge fra det marokkanske folk. Har hun det? Han det? Ja. Nå. Og så er der en... hvad hedder det? En general. Der har... der gerne vil have... han vil gerne lave sådan en militær kup. Ja, imod. Han vil gerne have magten i Marokka. Marokko. Morokko. Morokko. Marokko. Marokko. Han vil gerne have magten i Marokko, så derfor er han i gang med at lave en, hvad hedder det, militær uprising fra folkets side. Meget fedt, han blinker. Ja. Men det er i hvert fald de to, vi skal slå ihjel. Yes. Og en svensker, der har stjålet en masse penge, som er ambassadør, tror jeg. Og for at gøre det hele lidt mere strømlignet, så har vi aftalt at vælge en... en, hvad hedder det? Opportunity. Ja. Og ja. Hvis nu jeg gør sådan her. Jeg gør... hvad gør jeg? Hvad gør jeg? Jamen, det var fordi, jeg tænkte i en måde, hvor det blev randomized. Ja. Nå, men imens Jan har lige regnet okay, det ud. Okay, kan du, hvis du kigger den anden vej. Ja. Jeg kigger den anden vej. Ja, du det kigger. Det er dig, der har... Ja, det ved jeg godt. Okay, ja. Så er det jo også dig, der skal... Nå, så skal jeg sige stop. Ja. Jeg kigger den anden vej nu. Stop. Prime time. Prime time. Yes. Fuck, hvor nice. Den tager vi. Så kommer vi fjerneren måske. Er den begyndt at tracke? Yes, det er den. Ja, det er den. Okay. Vi skal lige igennem det her... det her iPod. Yes. Og Marokkabanen, Marokko, for satan. Marrakesh, siger jeg bare for nu af. Ja, Marrakesh. Marokko. Marokko. Men det er fordi, jeg tænker på Marokka. Altså, fordi det på engelsk hedder Moroccan. På engelsk hedder det Morocco. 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 Yes. Ja. C-O-C-K. Ja, ja, fuck det. Marokko. Det er fordi, jeg har ligesom... Hey, jeg skal have to pælger. Og stor glas mælk. Yes. Kan jeg få det? Er det proteinpulver, det her? Jeg skal have to pælger. Og glas mælk. Nå, okay. Lige herinde, vi kommer for godt i gang, så vil jeg også lige hurtigt plukke min kortfilm En Fred Mand. Ja. Som jeg håber, at I har lyst til at gå ind og se. Den ligger, der ligger et link nede i beskrivelsen. Den var omkring 20 minutter. Det er en komedie, jeg har lavet for... Det er et års tid siden, havde premiere, men nu er den så endelig kommet online. Og der er allerede en hel masse af jer, der har set den, og det er jeg helt vildt glad for. Men jeg håber, der er flere, der gerne vil se den, fordi den er med i sådan en ugentlig konkurrence, som ligger på Echo Shortlist, hvor de simpelthen tæller views. Og så derfor placerer den et eller andet sted på en top 10. Så det ville være super fedt, hvis I lige gik ind og bare lige gav den et gennemkig. Og så også gerne en masse stjerner. Det ville også være fedt. Hvorfor kan jeg poison den her? Vandpipen. Poison. Men det ville være super fedt. Og ja, der ligger et link nede i beskrivelsen. Ej. Så er det bare frugt. Yes. Og det er jo det meget kendte Marrakesh marked. Det er jo derfor, folk de rejser til byen. Det er for at besøge det der marked. De bedste bananer. Øj, han er grusom der. Han er helt ude, og han... Ja. Det er faktisk sjovt gennemgående, så virker Hitman helt vildt lille. Ja, det gør han egentlig. Han plejer altid at være sådan en høj mand. Men alle andre er ikke høje. Det er nok, fordi de har hatte på. Der er summe høje hatte. Nå, Kan der ske noget herovre? Hov. Hvad sker der her? Må jeg gerne gå ind her? Ja, ja, opportunity reveal. Bare stå i nærheden. Nå, ja. Oh, ja, ja. Jamen, lige om lidt, så ligger han i en skraldespand. Det går ikke lang tid før, hvad hedder det, at vi står ude på toilettet og smager os ind i sådan noget brunkræm. Ja. Oh. My name is... I am the Hammerman. I'm Hammerman. Would you like some hummus? Den tager vi. Den revealer. Yes. Exclusive interview. Ah, vi kommer helt tæt på Strandberg. Yes. This could be a way inside the lockdown compound. Okay, det kom det programmet garanteret. Too bad the cameraman is missing. Så skal man okay, så skal man hen og slå cameraman ihjel. Du skal
skal hen til ham, der er blevet hyret. Og så nå, okay. Jeg troede, ja, men det kunne da godt være, hvorfor kunne jeg ikke være en kameramand? Hvorfor skal jeg have hans tøj på? Fordi du ikke er local. Giv mig noget Nutella. Skal ikke smage på pandekagerne, bare i hovedet, tak. Okay. Jeg skal bare have... Nej, ingen pandekager, bare Nutella. Bare kun Nutella. Bare giv mig en Nutella. Jeg har en bump! A bomb of joy! Yay! Så er der altså en lokal kameramand herinde, som der lige skal stranguleres. Yes! Der er et eller andet med grafikken. Ja, der er et eller andet, der er mærkeligt, synes jeg. Ja. Det kører ikke helt 100p. Nå ja. Eller 1080p. Jamen, hvordan fanden kommer jeg? Hvordan kommer du? Skal bryde igennem den der væg? Yes. Den er lavet af papir. Ligesom i Jabharen. Ja, det er mærkeligt, det der. Hvor rispapirs væg. I kan godt lige skrue ned. Eller sluk lyset. Jeg kan både se og høre. Jeg kan se og høre. Jeg kan se skygge her. Skygger. Er han 29 meter inde i det der hus? Ja, men vi har ikke nogen lockpick. Oh. For helvede da. Vi har valgt alle de forkerte ting. Ja, det har vi. Vi har valgt hverken at tage lockpick eller mønter med. Til gengæld så har vi en mine. Ja. Og jamen jeg tænkte, nu vil jeg prøve at lave lidt... Men kan du ikke breach the door med den der explosion? Tror du, jeg må gå forbi her? Ja, det tror jeg godt, du må. Hello, I love hot ladies. Hi. I would like to buy ladies. Hvad siger han? Personal invitation. Okay. Okay. Der er nogen, der har glemt den her i nærheden. Ja. Yes. Poison everything. Everything is poison. Poison. Hey, how you doing, sir? Okay. Okay. Du kan gå. Der er et eller andet over på væggen, hvor du kan hive i sådan en brænder. Jeg lagde mærke til noget før, da jeg var her. Og der ligger nemlig en invitation derinde på bordet, tror jeg. Jeg tror, det er det, der ligger. Der lå sådan en konvolut i hvert fald. En konvolutet? Konvolutet i hvert fald. Tror du, folk bliver sådan PC af det her? Ja, lad os prøve at se, hvad der sker. Det gjorde de. Fuck you, bitch! Let's bail. Let's make like a Christian and bail. Yes. Make like a tree and get out of here! Ja. Crime noticed. Fuck! Du på alle måder. Prøv bare at løbe derinde, Jan, så kan vi det mindste lige se, hvad der sker derinde. Åh. Det var nok hurtigt, han... Jeg har en bedre idé. Ja? Det er det her. Yes. Jeg skulle bare lige se, om det var det. Ja. Fuck! First murder. Så står der bare sådan en gammel kælling og glor. Hvad laver du? Hvad laver du? Pluk ham! Skyder ham! Han har slukket for ventilatoren. Om lidt, og det er ikke hans ventilator. Eller det ved jeg ikke, hvor jeg skulle vide det fra. Men jeg går ud fra, at det ikke er. Hov, hvad jeg laver gammel, du? Jeg kan gøre, hvad der passer. Må du godt trykke på den knap? Pluk ham! Vagter! Vagter! Okay. Ja. Velkommen til Marikøs. Det er fint. Nå, jeg synes, den virkede ret sjov, den der. Ja, det gjorde den også. Så jeg tror, vi holder os til den. Ja. Skip! Skip! Skal vi så begynde helt forfra nu? Ja. Skal vi også hen og høre, hvem der er stor snak? Ja. Ja, sådan det. Come on, man. Sådan er det. Whatever you're planning, time of the is of the essence. Yes. Yes, der er en. I know. I've done this before. You jeg havde bitch. Tænkt mig at lade ham dø her allerede. Pardon me, I didn't see you. Oh, go ahead. You Strandberg is a lunatic. Jeg tænkte, at lade ham dø her. Yes, jeg har slået mange mennesker ihjel på den måde. Jeg er den, der har slået flest mennesker ihjel. Min metode er at lade folk dø af alderdom. Ja, det er den længste og mest smertefulde måde, man kan dø på. Eller sygdom. Det kan der kan ske mange ting. Sygdommen har mange er min største fjende. Det er den, der ofte forpurer, at de bare kan dø af alderdom. Ofte bliver folk syge, når de er 35 og dør af det. Hvilket jeg synes er en smule ærgerligt. Jeg tror ikke, du har tændt for den der... Nå, men det er lige meget. Nå, okay. Det er lige meget. Du kan bare tage din finger, den der viser, den er ligeglad.
Relax, April. Nej, det er sjovt. Ham, den anden kameramand, han er... Han har berliner med. Ja. Hvor mange berliner. Ja. Hvordan ser din lyd ud? Er den grøn? Ja. Perfekt. Det er min også. Vi kører. Okay. Klaus Strandberg has agreed to an exclusive interview. No doubt to enrage the public even further. This could be a way. Men jeg tror vi skal tænde for den der ventilator eller slukke for den, eller gøre et eller andet. Ja, der skal jeg. Fordi ham der mand, han står med sådan en gammel dame i hjel, som ikke op deres. Jo, selvfølgelig. Det er fordi han står nemlig og glor lige på en ham der. Vil du ikke gemme nu? Nej, du regner med at klare den. Han står her nu. The lobby checking out, and I hear this big shot producer from GNN on the phone with an agency desperate to get a cameraman for an interview with Klaus Hugo Strandberg. Klaus Hugo Strandberg, the banker. Han er godt nok god til engelsk. Ja, i forhold til at han er lokal. Han er lokal Marrakesher. Marrakesh pays me a month's salary up front. Of course I'm not gonna do it. Of course I'm not gonna do it. No. You don't even know my real name. No? They don't even know that I'm from America. Ah, okay, nu har vi lige hørt Finley. So I'm at the shisha place down near the bazaar. Whenever you can sneak out, come and join me, okay? Smoke is on me. What? Nå, han har bare fået pengene uden at... Han har ikke tænkt sig at møde op. Nej. Jamen, det er jo fint nok. Ja? Nej. Din bokser! Ja. Kom her. Jeg skal bruge dit tøj. Fuck. Ja, hvad størrelse er du? Det er lige meget, jeg klemmer mig ned i det. Hvad mener du? Hvad mener du? Hende der... Hun står stadig og kigger. Hun står der krafted. Hello, old lady, please. Kom ind her. Du skal ikke slå hende ihjel. I'm stealing. Oh. Nu må du heller ikke. Ups. Nej, nogle flotte tæpper, I har. Sikke nogle tæpper. Wow. Prøv lige at komme og lugte til den her pude. Det lugter mærkeligt, det her tæppe her. Prøv lige at lugte til den her pude herovre. Okay. Jeg har en idé. Jeg har en bedre idé. Nej. Kan du se noget derinde? Okay. Nej, men jeg tror... Ui. Hey, don't you know this is a restricted area? Ja, okay. Det dør han af igen. Jeg glemte at gemme ham. Jeg sagde... Ja, jeg glemte at gemme. Det var fordi han stod lige der, og så glemte jeg at gemme. Nej. Jan, kan du ikke bare gå en tur? Bare gå en tur. Ja. Gå en lang tur. Hey, you hearing impaired? Jamen, den, jeg skal jo nå inden den... Nej, nu er det væk. Nu er det fucked. I'm sorry. Noget pik! Pik. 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 For helvede, mand. Så glemte jeg selvfølgelig at gemme, fordi han stod lige der foran mig. Ja, nej, du glemte ikke at gemme. Du valgte ikke at gøre det. Jeg sagde, skal vi lige gemme? Og så sagde du, Ada. Hvordan får jeg min inventory op? Nu har jeg glemt, hvordan man spiller det spil. Fuldstændig. Det er tydeligt. Den gang vi dør. Det er ret aggressivt bare at plukke. I bare forsøg på bare at slå en kameramand ihjel. For helvede, nu den har også været løbet tør for batteri. For helvede. Ja, så prøver vi lige igen. Yes. Der var heldigvis en autosave. Spillet har reddet min... Røv. Kan du gå derover og tage den der? Nå, han står derovre. Jamen det er fordi ham der... Og jeg har ikke nogen mønter. What to do? Er der ikke en anden vej derind? Kan du ikke kravle over et eller andet eller sådan noget? Jamen det var derfor jeg prøvede på at gå ind i hendes lejlighed. Ja. Kravle op, fordi jeg tænkte jeg kunne måske hoppe over. Ja, men kan du? Ja. Ja, måske. Det virker sådan lidt omstændigt at skulle slå folk ihjel herude for at få fat i en situation for at komme ind og slå en anden ihjel for at få fat i noget tøj for at blive kameramand. Ja. Men, se, der er nemlig en gammelbro der. I knew it. Ja. Så jeg skal derind, på en eller anden vis. Thank you. Du må bare slå ham der
til en plukfisk. Plukfisk igen. Han ved slet ikke, hvad der sker. Og hvordan er jeg compromised? Nå, det var fordi, jeg havde ham i hænden. Ja. Det er rimelig compromising. Ja, det kan man godt sige. Hvad laver du? Ved at putte ham? Han skal sove. Han har fået for meget sovejuice. Han har fået trætjuice. Nej. Han skal sove. Shit, der er flere heroppe, Jan. Ja, jeg skulle måske... Jeg tager lige det der shopkeeper, så. Tror du skulle tage det på? Ja, sådan en arisk mand. Yes! Oh, hej, ja, jeg har set et spøgelse. Så prøver vi igen. Yes. Nu er du ikke trespassing mere. Fedt. Så det er altså noget. Jeg ser også farligt ud. Pikke, pikke, pikke. Pikke, pikke, pikke. Det er ret sjovt. Han ligner sådan en stoner. Altså sådan en... Åh, hvad, man? Åh, det er sat efter skole. Pikke, pikke. Nå, er det der fucking pikke, pikke, pikke i hovedet? Jannik, you asshole. Har du pikke i hovedet? Ja. Ja, jeg har pikke i hovedet. Pikke, pikke. Det er sjovt, at det er en revy, det er en revy-sketch. Nå, nu er vi også Uncharted. Ja. Hvad kan vi så nu? Nå, så skal vi selvfølgelig derop. Ja. Ah. Er der nogen, der kan se dig? Ja, det var der. Ja. Ah, fuck. Nu tror jeg, du kommer ned i et eller andet vaskerum hernede, så kan du sikkert få noget andet tøj. Hjælp. Uhuhu. Ghostbusters. Wet bandits. The wet bandits. The wet bandits. Oh shit. Ej, vi gider ikke have det. Skrive ned i kommentaren, om vi glæder jer til den nye Ghostbusters film. Ja. Det kunne jeg godt tænke mig at høre. Om vi ser frem til den. Hey. Om vi skal ind og se den. Og hey. Om vi synes, det ser fedt ud. Jeg mangler en form for poison. Shisha. Jamen du behøver... Ja, det er selvfølgelig rigtigt, fordi han skal jo ind og ryge ham der. Det sagde han jo i telefonen. De her steder, der er der ofte rat poison eller sådan nogle... På bordet. Nej, men bare sådan i nærheden af køkkenet eller sådan noget. Hvad tror du, det er, der siger sådan? Ja, det er egentlig godt spørgsmål. Den er irriterende. Det går ikke efter planen. Nej, men det er også... Jeg vil gerne bestille... Det var første gang, vi spiller det, Jan. Du bliver nødt til at lige at... Der er en vis grad af udforskning indblandet. Hvad er det, der ligger der, som jeg kan samle op? Jeg tror ikke, jeg at det er... Take-in. Ja, det er en god idé. Det er en rigtig god idé. Kan du huske, hvordan man kommer ind i sin inventory? Er det ikke på... er det ikke på den der, bare? På den store her? Ja. Det ved jeg ikke. Er det ikke på den store touchpad? Det er sjovt, det der med, at det er en touchpad i havnen, som prøvede at bruge det i et spil. Det har du prøvet det? Nå ja, det er sådan her. Se, jeg har den der. Ja. Men de dør jo immediately. Must be administered manually. Jeg kan ikke bare lægge noget. Manuelt. Det er altid sjovt, når man kører over Storebælt. Ja. Og så, når man kommer ned til der, hvor man skal betale for at køre over Storebælt. Ja. Og så sige, at man kører over til manuel. Nå. Vi skal over til manuel. Vi skal over til manuel. Ah, det er noget pigt. Fordi der er så mange elektroniske. Det er pølse, det her. Det er straight pulse. Fire alarm. Ja, jeg vidste, du ville sige det. Jeg kan ikke lade være. Ja, det er sådan en trigger, jeg har. Når folk kan se fire alarm. I am the fire alarm. I am the fire alarm. Nå, vi har ikke nogen invitation. Vi har ikke noget rat poison. Nej, men hvordan? Havde vi ikke det på et tidspunkt? Hvor fanden fandt vi det her? Nej, det var en anden bane. Oh. Vi har haft fingrene i så meget rat poison. Ja, det er vanvittigt. Fuck. Faktisk overraskende, at der overhovedet er mere tilbage. Skal han ikke på toilettet på et tidspunkt? Ja, men det vi bare går og venter på, så. Det der, jo, det håber jeg. Fordi ellers det der mit problem, det er, at jeg skal have ham til at... Nu gør han det, for eksempel. Jeg skal have ham til at rat poison. Sammen med en vagt.
Nej, det var ikke så vel. Jeg skal have fat i noget poison på en eller anden måde. Ja. Fordi vagten går på toilettet, men det gør ham der ikke. Jamen, er du sikker? Og den eneste måde, jeg kan få ham på toilettet, det er garanteret ved at give ham rat poison, så ja. Han løber det ud, og så kan jeg drukne ham. Tror du ikke? Der røg vores opportunity. Tror du, jeg kan gå ud her selv, men jeg ikke har nogen invitation? Ja, men jeg tror ikke, du kan gå ind igen. Nej, men jeg kan godt gå forbi ham ud. Ja, det kan du godt. Rat poison. Hvor ville jeg være henne, hvis jeg var noget rat poison? Måske en rat trap? Ja. Hvis jeg var en rat trap, hvor ville jeg så være henne? Det ved jeg ikke. Nede i nærheden af et afløb. I det her mad. Jeg synes, det er mærkeligt, at man bare kan putte. Man kan seriøst putte gift i alt. Ja. Men det kan man vel egentlig også lidt. Ja, det er selvfølgelig rigtigt. Det er da egentlig meget virkelig. Du er fuldstændig ret i. Der står et glas vin. Nej. Det kan du sgu da ikke putte noget i. Nej, det var altså ikke. Det havde jeg glemt. Printing schedule. Nej, det gider vi ikke. Det er en opportunidad. Pik. På den, at man kan mærke, at det er en helt anden bane, den her. Mm. På en måde, end de andre. Fordi jeg synes godt nok, at de andre, de er jo trods alt lidt mere straightforward. Ja, jamen det er jo... Der retter man virkelig rundt i en stor sandkasse. Den marokkanske infrastruktur er jo helt fuldstændig kværnet. Det er jo ligesom at rende rundt ind i... Prøve på at finde vej rundt ind i... Jeg ved ikke engang. Ind i... en form for spiral. Det kan jeg huske, jeg altid beskrev, Odense over for andre. Didanus, hva'? Jeg skulle beskrive Odense over for andre mennesker, ja. I forhold til at finde vej rundt derinde. Det er, hvis man ikke ved præcis, hvor alting ligger hen, så er det ligesom om, at byen er bygget rundt i sådan en spiral. Så man kan gå til venstre ned ad en vej. Pis. Og så lige pludselig kan man ikke komme til højre. Eller sådan, der er vildt mange sådan nogle... Odense er super snørklet sammensat. Kuldesakker. Især hvis man er i bil. Ja, det er altså kuldesakker. Altså en lomme. Nå. Som en, no. Der stopper. Nu render jeg bare rundt her lige, når jeg ved ikke hvad. Ja. Hvor fanden i helvede er der rat poison henne? Det kan simpelthen ikke passe. Open the gate! Open the gate! Jeg så Austin Powers 2 her. Eller jeg har prøvet på at se den 3 gange nu. Okay. Den er faldet i søvn. Helt irriterende. Ja. Den er faktisk ret sjov. I'm very badly burned. Det er vildt så sjov, Austin Powers 1 og 2 er, i forhold til hvor dårlige træerne er. Ja. Det kunne jeg altså levende forestille mig. Jeg tror ikke engang nødvendigvis, jeg synes, de er så sjove længere. Jo, men jeg tror, det er fordi, at det er for længe siden, du har set dem. Hvis du ser dem igen, de er ret godt skrevet. Okay. Og der er nogle ret gode jokes i. Jeg tror stadigvæk, noget af det sjoveste, jeg kan huske, jeg har grint mest af, det er, da Will Ferrell, han ryger, bliver brændt. Ja, det er også det. Det er fandme sjovt. The wound is beginning to smell a bit like almonds. I'll try to stand up on the other leg. That was the first question in a new line of questioning. Where is Dr. Evil hiding? Damn it, speaking. Lige nu der går jeg virkelig bare rundt og leder efter rat poison. Ja, jeg ved det godt. I know. Nå. Crowbar. Crowbar. Nej, man. Jeg synes bare, man vælter over det i alle de andre baner. Det er måske fordi, de ikke rigtig har det samme problem her i Marrakesh med rotter. Måske er de bare ligeglade nærmere. Nå, ja, det kan det godt være. Eller, altså ikke. Ikke ja, nu skal du passe på, hvad du siger. Ja. Nå, det er ikke noget. Det er en sommerfugl. Ja. Det var fordi, lige popper noget op på Jans skærm. Det er sådan en ikke-rygnings-app. Way to go, Jan. You have saved up 300 kroner. 2300 kroner. Hey, got one left. I'll go find a spot and then we head back to... Ach. How's that? Sure. Jeg vil have det der kamera, mand. Jeg vil prøve at komme ind på en eller anden måde, hvor det ikke er noget, hvor jeg skal snige mig ind. Hvor fanden var det, vi fandt det der rap-posten hen? Jamen, har vi har haft noget. Ja, vi har haft det. For det er jeg sikker på. Men så skulle vi jo have haft det, før vi hende der damen opdagede os. Men hvor fanden har jeg sammen deroppe hen, så? Det kan jeg da ikke huske. Don't you play with me, cause you're...
Nå ja, jeg glemte, at jeg lavede den der agency pickup med en fucking sniper rifle. Den får vi nok ikke rigtig brug for. Nej, desværre. Hvad er det her? Ja, propane and propane accessories. Salam. Det er flot. Salam. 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 Salam alaikum. Turn on high voltage power outlet. High voltage. Der var et køkken lige der, hvor vi startede. Nej, det er rigtigt, ja. Det er rigtigt. Var det der, vi fandt det så, måske? Det er folk, de står og kigger på her. Det er, hvad hedder det, The Riots. De gider ikke til at gå ud på gaden. Nej, de gider ikke til at gå 500 meter. Prøv at se det. Lazy det er Moroccans. Pick up brick. Hvad fanden foregår der? Two kinds of people I don't like. Oi. People who don't respect other people's cultures. And the Dutch. Prosit igen. Abu her. Salam alaikum. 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 Der er en wrench. Den tager jeg altså. Ja, det er. Screwdriver, den skal jeg også få. Men altså Jan, ikke for at være på tværs, men selv hvis du fik fat i det der rat poison, ville du så være i stand til at putte gift i en af de der, hvad hedder det? Piber, fordi der er også militær over det hele derinde. Altså. Ja, det tror jeg godt, fordi det, man står jo inde i sådan et sted, hvor der er sådan lidt væk i dag. Ja. Men det kan hurtigt gå south, vil jeg så sige. Jamen det kan det. Men så skal vi jo finde en anden opportunity ellers. Ja. Jeg synes Jeg kan bare godt lide ideen om vi får lov til at vade lige direkte ind med det, og stå lige foran Claus Strand. Jamen her. Det kan jeg også godt lide. Og så med kamera. Og så bare kan plukke ham. Ja. Men det er flot, hva'? Prøv at se hvor langt væk de der er, at folk de har bevidsthed. Ja. Det er meget dejligt. Det er meget flot. Meget flot spil. Ej, hvor er det noget pis. Janne, kan du ikke finde ud af, hvordan noget rat poison er? Jo, skal du ikke Wikipedia det? fuck, man. Hvad skal du lave i din sommerferie, Janne? Jeg har ikke sommerferie. Ej, nej, men hvad skal du... Det kan godt være, der er nogen, du skal holde ferie med. Nå, nej, jeg skal måske til... Eller jeg regner med, at jeg skulle til Sicilien til september. Nå. Jamen, det er jo ikke sommerferien. Sammen med Annette. Nej, det er jo nemlig ikke sommerferien. Det er jeg skal til Sicilien med Annette. Ja. Nå, Sicilien. Ja. Jamen, hvordan kan det være? Hvorfor lige Sicilien? Det var fordi, at vi gerne ville sted hen, hvor der var varmt, men hvor der også var noget historie. Så er Sicilien jo et udmærket sted. Ja, lige præcis. Det er faktisk ret oplagt, fordi der er mange steder, man kan tage hen, hvor der er historie i Europa, men det er ikke garanteret varmt. Nej, det er rigtigt nok. Og samtidig så, jeg er ikke så meget charter. Jeg kan ikke så godt lide at ligge på stranden og fede den hele dagen. Nej. Jeg vil gerne ud og se noget. Ja. Og Sicilien har en fantastisk historie, fordi den netop har været overtaget af så mange forskellige magter. Ja, plus at der er mafia. Ja, lige præcis. Mafia. Mafia. Den sicilianske mafia. Marrakesh. Marrakesh. Rat poison. Marrakesh. Oh, nu tre spasser, ja. Emetic. Where can I find poison in Marrakesh? Hello, sir. Rat. Where can I find poison? What? What do you mean? What do you mean, no poison? Ah, det er noget pik og noget røv, det her. Hvor lang tid har det afsnit været her indtil videre? Det eneste, jeg har lavet, det er gået rundt. Ja, det er så skidt, det er gået rundt. Jeg håber, folk bruger det som podcast. Skal vi ikke... Må jeg foreslå, at vi... At vi laver et afsnit her, eller hvad? Ja, det kan vi, ja. Eller hvad var det, du ville foreslå? Jeg vil foreslå, at vi klippede, indtil vi fandt det. Nå. Jamen, det kan vi også godt gøre. Ved du, hvor det er, han? Nej. Ja, okay, så klipper vi, indtil vi har fundet det der forbandede rat poison. Så er vi tilbage. Godt, vi har gledt efter rat poison i 25 minutter nu, så nu gik vi på vi kan simpelthen ikke finde på nettet for at se, om vi kunne finde et sted, hvor man kunne finde det. Ja. Og,
Og nu har vi givet op. Og så har vi til gengæld fundet en anden måde, hvor man så ligesom kan styre ham. Ja. Det er noget med, at man ikke påstår, at der er en radio eller andet sted. Ja, man kan slukke. Jeg tror, det er den. Jeg tror, det er den, der er heromme bag ved baren, så det skal nok blive mega nemt. Nej, nej, men jeg tror, den er inde i det der rum. Det er fuldstændig overbevist om, i og med, det er mig, der har læst The Guide. Inde i en af de andre rum her? Ja. At der er en radio, måske på den anden side. Den der. Ja. Ah, det var tæt på, mand. Han skal lige gå sin vej. Du kan også bare putte ham ned i kassen. Nej, det gider jeg ikke. Ingen unødvendig mor. Ah. Han går også lige om lidt. Det er Alex Turner fra Arctic Monkeys. Kan men det er væk? Fordi, det smarte skulle så være, at du kan slukke den der, og så kravle ned i kassen. Og så skulle ham der komme hen og tænde for det igen. Kameraman. Og så burde du bare kunne hoppe ud af kassen og slå ham ihjel. Okay, det gør vi. Nej, der er nogen, der searcher. Men det er, fordi der er noget galt. Det er ham. Er det ikke det? Nej, det er en eller anden. Dame. Nå. Det er slet ikke. Kan det være? Jeg tror, det er, fordi han er gået på toilettet. Ah, okay, ja. Nu sidder han lige derinde. Ja. Prøv igen. det er også et sjovt party trick. Ja, ja, det er det. Hvis I kender nogen, der har sådan en kasse stået ved siden af deres, stående ved siden af deres, lad anlæg I til en fest, så prøv bare at blive med at slukke på musikken, så gem jer ned i en kasse. Ja. Det synes folk er mega sjovt. Sådan der. Det er ham. Yes! Power! Der kommer ikke nogen derind. Nu gør der. Satan, Sofjan. Nej, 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 nej! Det var da fuldstændig ufatteligt. Fucking lort. Det var da også uheldigt. Men det er det, vi skal gøre. Det kan godt lade sig gøre. Du bliver bare nødt til at sørge for, at det er ham, der er den, der er tættest på anlægget, når du slukker for det. Ja. Men hvad fanden gør jeg med ham, der... Men han kommer ikke tilbage. Ham, der lige kom tilbage, opdagede det. Det var bare uheldigt. Det var bare uheldigt. Nå, okay. Jeg tror ikke på, at det er nødvendigvis noget, der sker hver gang. Ej, mand. Nu prøver vi igen. Jeg tror på dig, Jan. Ja, du det har mistet troen. Ja, du ja, det har jeg. Du er helt sammen i sædet. Det har jeg. Jeg må gerne slå folk i. Hvor fanden er kaffen henne? Står der. Står her. Jeg har hældt op til dig. Nå? Nå, for helvede. Jeg må hælde ingenting mere. Eller har Går du dig? Fucking asshole. Kigger bare ned i sådan en helt tom kaffe. Går. Fucking røvhul. Og så havde jeg tænkt på, at jeg ville gøre det. Jannik, jeg er på min sidste strå nu. En af, hvad hedder det, manuskriptfatter, Mie, ja. Som jeg arbejder sammen med, hun hvad hedder det, har sådan en ting, der hedder hverdagsteorist. Ja. Det er sådan noget her. Ja, det er, man det er sådan noget. Jeg synes ikke, det er sjovt. Man gør sådan nogle bittesmå ting. Som bare er sygt irriterende. Jeg ved ikke, om man kan slå ham ihjel nede fra kassen. Nu kommer de selvfølgelig sådan, man kan. Eller hvad? Ah. Yeah. Fucking Alex Turner, gå væk med dig. Gå ud og lave noget mere god musik. Kan du ikke slå dem begge to ihjel? Så er det overstået. Så løb han. Ned i kassen, ned i kassen, Jan. Ja, ned i kassen. Hvorfor er den så svær, den bane her? Fuck you! Fuck you! Nej, nej! Jo, jo, jo! Nej, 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 hvor er det... Din mund siger nej, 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 men dine fingre siger... Måske. Måske. Ej, mand. Kom nu, Jan. Ja. Det er fedt, vi har slået 0 target ihjel, og der er måske gået en time. Ja, men det er for helvede, mand. Det er svært. Ja, det er svært. Hvis jeg bare havde haft red poison... Nu kunne jeg drukne ham i toilettet. Jeg tror, du bliver nødt til at lægge det der red poison på hylden. Nej! Så det er mærkeligt, du bliver med at vende tilbage til det. Det her, det er en udmærket løsning. Det går da helvedes til. Vi er bare uheldige, Jan. Det er fordi, Alex Turner blev ved med at komme tilbage. Og være træls. Hvor er han henne, ham der? Han sidder derinde. Never ever gonna dance again. Guilty feet. Jamen, det er fordi, Alex Turner... Prøv nu at sørge for, han er i nærheden. Jamen, det var rigtig godt. Fordi Alex Turner, han kommer herind og stiller sig lige om lidt, det ved du jo. Ja. Nu er så vent, så han er gået igen.
kommer nu. Ja. Skal jeg putte alle stønderne ned? Det kunne du jo teorien godt. Men jeg tror bare... Nej, ham der, det kan han se derude af. Hvem er Alex Turner? Det er forsangen for Arctic Monkeys. Mm. Og det ved jeg godt. Jeg vil bare lige have det forklaret for The Younglings. Men folk de kunne da bare gå ind og google det. Ja, det spiller ikke. Gå ind og google. Men nu er han jo gået. Eller han står lige der. Ja. Er han tæt nok på nu? Nu skal du lige lade ham komme væk, ham der Alex Turner. Ja, men se, han går på toilettet nu. Ja, og så skal du vente på, at han kommer tilbage. Jamen det var jo det, jeg gjorde før, hvor Alex Turner nåede at komme tilbage. Nej. Jo. Nej. Jo, det var præcis. Der gik du bare ind og slukkede for den. Før gik du ind og slukkede for den med det samme. Ja, da slukkede jeg for den, så kom damen, og så da han kom tilbage, så slukkede jeg for den. Og så lige da jeg havde slået ham ihjel, så kom Alex Turner. Ja. Ja, men det ville da også give det samme. Gør det nu bare, ja. Det ville da give fuldstændig det samme. For satan. Just fucking do it. Kommer han tilbage. Og så. Så prøver vi. You gotta be kidding me. Man kan ikke bare blive nede i kassen og så slå ham ihjel. Nej, man så kan ikke. Så man bare hiver ham ned i kassen. Det tror jeg ikke. Det kunne være super fedt, men det tror jeg ikke, man kan. Panik, vild panik. Ja. Drag. Drag for satan. Jamen, ja, fuck. Dump. Åh! Vi klarede den. Fuck, man. Hello! Lige tids nok. Get the fuck out of here. For satan, man. Gem, Jan. Gem. Jeg tror, den har autosavet. Gem. Det alligevel. Ja. Vi klarede den. Er I ikke stolte af os? Jeg er stolt. Jeg tror faktisk, det var en god idé, at jeg bare sådan albuede ham i hovedet. Ja. I stedet for det andet hyggedrab. Ja, fordi så tror jeg, at Alex Turner var nået tilbage. Ja. Det er lidt hurtigt at bare lige banke ham ind. Gok dem. Gok. Pikke. Så, nu er vi er vi klar. Så mangler vi selvfølgelig. Vi skal lige huske på, at ham der, han var en douche. Han var blevet betalt for at udføre et stykke arbejde, og så havde han valgt at blive væk. Jamen, så det var okay, at han lige fik... Nej. Det siger heller ikke, at man skal slås ihjel for den slags. Men det er okay lige at få et albu i hovedet. Ja, det er rigtigt. Tror du, de har koordineret deres tøj, de to der? du har den ene strip på, jeg har den anden. Hello! Sådan der. Var det ikke dig fra tidligere? Bare med kameramand tøj på. Nu er du tydeligvis en kameramand. Før var du ikke. Før var du ikke. Jeg har min egen Beats med. Nå, det er fordi, jeg har en Her. En Her 60. Okay. Vi får lov til at vade lige ind nu. Det var det, jeg gerne ville. Too rich for jail. Ja. GNN News. Hvis de skal til at friske mig, så går jeg amok. Tror ikke, der er sådan en beep, beep, beep? Metalletek for dig, han. Jeg har en pistol på mig. Ja. Den var slukket. Der var en Danmark-reference. Hvad? Han sagde, at jeg har aldrig forventet, at folk ville reagere sådan her ude for vores konsulat. Vi er jo ikke Danmark. Og så det var sådan en lidt... Ja, lidt... Hold da til faktisk... Nå, jeg... Jeg står lige og ryger. Jeg er kameramand. Jeg er freelance. Jeg bekymrer mig ikke om, hvad der sker. I got this! Jeg har min Her 80. Got my Her 80 and my ding dong on. I'm hit man, but also cameraman. Det er fordi... Nå, ja. I'm a hit cameraman. Velkommen. Til det svenske konsulaten. Her har du en bjørkvind. En bjørk. Reol. Du kan somne. Mens du venter. Må du ikke... recorded by security camera. Fuck ja, men ja, det sker jo ikke en skid ved det. Ja, men det irriterer mig bare. Ja, det ved jeg godt.
Du er nødt til lige at jamen, Janik, du forstår fokusere ikke, på opgaven. Du forstår ikke, I am the wind, I am the night, I am the shadow. Du agerer ikke sådan. Nej. Jeg har gået rundt i byen i, jeg ved ikke, hvor lang tid for at finde en åndssvæg poison. Der er albuet mand i hovedet. Slukket for noget musik. Han er en dårlig hitman. Nu begynder det at gå den rigtige vej. Der sidder han fandme. The Dick. Må du godt gå derind? Ja, ja. Follow the news crew. De står udenfor. Nå. Fordi du overhældede okay, dem. Nej. Det er åbenbart fordi, at jeg vidste ikke, at jeg også var hyret til at åbne dørene for dem. Fucking assholes. Det er fandme provokerende, det der med, at man... at de forventer sådan, du skal gå bagved dem, fordi du hyder hjælp, så med det samme, du overhælder, så stopper de bare. hvad tror du, du laver? Skal gå om bagved os, tak. Pam Kingsley, det har jeg ligesom om, at det er et eller andet navn fra noget andet. Pam Beasley. Måske. Tyler Clark, producer, and this is our cameraman Finn. Guten Abend. Splendid. I am from Sweden. Bygge, bygge, smygge, bygge. Ja, interessant, Claus. Hvordan har du det med Israel og Palæstina? Smygge, bygge. Hvordan skal jeg slå ham ihjel? Det ved jeg ikke. Så først og skal du bare follow. Ja, det er altså, det, vi er enige om, jeg har ikke kunne, det har ikke kunne lade sig gøre for mig at komme ind nej. Og plante noget nogen steder. Nej. Altså, nej. Du har ikke gjort noget forkert indtil videre. Nej. Men jeg tænker, du kan putte, for eksempel, at drage et jagtgevær ind i kameraet. Nå. Okay, min opportunity, den er complete. Så nu skal du bare finde ud af, hvordan har du tænkt dig at slå om hjælp. Jeg panikker nu. Jeg kunne selvfølgelig bare skyde ham i hovedet, men ja. For helvede. Han er død. Det er fedt, at hans opgave som kameramand, det er bare at gå ind og tænde for et kamera, der står klar. Ja. Må gå vi kan umuligt gå derind, før vi har Finley med. Prøv at se, hvad der sker derinde. Han kommer til at gå, eller et eller andet. Eller sådan, der må der ske et eller andet, som gør, at han... Jeg tænker også, når interviewet er slut, så går han et eller andet sted hen. Ja. Men det her, det er... jeg er virkelig way out of my league her. Men hvordan? Hvordan kan man... man må kunne give ham den der el i hovedet. Ja, men det er også det, jeg tænker. Men hvordan får jeg den ned oven i hovedet på ham, uden at skabe opmærksomhed? Hvis du for eksempel kunne komme op ad nogle trapper, så jeg tror, der er sådan en lille etage henover, der det, hvor du ja, var. Men, ja, men det er også hvis trapperne, du kom derop, så må der være en anden. Efter nu. Ja, jeg tror, de er herude. De er herude. Tror du bare, jeg kan skyde den? Ja, jeg har jo en pistol på mig, ja. Som alle kameramænd har. I'm going to have to search you, sir. Fuck! Ja, der kom vi ikke op. Nej, det gør vi ikke. Ikke med en pistol. Nej. Jamen, så skal det være, fordi der er et håndtag til at bare give slip på den der. Ja, det er det, jeg tænker. Det var det, jeg tænkte, der var. Men er der det? Nej, det kan bare man skal sikkert kravle derud. Det kan være, der er et sted, hvor jeg lige kan stå hernede med en gun frem, uden at der er nogen, der opdager det. Men jeg tror ikke, du kan skyde snoren over. Det synes jeg virker for sådan... For mærkeligt. Ja. Jeg kan lige lave en save, så ja, kan jeg prøve. Ja, prøver vi. Prøv at fandme. Det er, shoot det the azel. Den er... shoot the azel. Shoot the azel, please. Shoot the azel. Det er noget mere kompliceret, synes jeg, end de andre. Eller så er vi bare helt væk fra vinduet. Jeg ved godt, at jeg bliver set her. Ja. Det kan man. Hey, worth it. Totally worth it. Det kan man godt. Så ja. Jeg skal bare finde et sted, hvor jeg ikke lige bliver opdaget. Ja. Men jeg kan ikke gå bogen på, fordi så ham der, han searcher mig. Ja. Medmindre du skyder alle. Medmindre jeg skyder alle. Ham i hovedet. Så kan han jo ikke hvis search hvis jeg prikker hans øjne ud, så kan han jo ikke se mig. Hvordan skal han finde en pistol, hvis han ikke har nogen øjne? Eller fingre. Han kan vel ikke søge?
Fuck. Ja. Okay, okay. Hvordan... Kan du stå der om bagved og gøre det? Nå, det kan man ikke. Så skal jeg tænde for støvsugen først. Ja. Jamen, hun vender sig bare om med det samme. Hun går. She was really young and fresh. Skal vi ikke prøve? Åh, jeg skal bare lige være... Nu skal du ikke tættere ind. Du kan gå ind bagved det der. Oh, did it. Reza Zaidan. Nå, okay, jeg troede. Nå, du fik også. No! Kevin! Kevin! Han var en intern. Han var en intern. No. Fuck, hvor fedt. Jamen, skal vi ikke sige... Ej, man kan place remote explosives. Ej, det havde vi jo. Kevin! Kevin! Skal vi ikke sige, at det var det første afsnit? Jo, det tror jeg, nu det var vi, rigtig god trods alt. dødsårsag. Tusind tak, fordi I ser med på vores lille hitband-affære her. Selv hvis det blev lidt rodet afsnit. Kom nu væk, Jan. Kom nu væk. For helvede, mand. Nå, men jeg tusind går. Tak, fordi I ser med. Jeg håber selvfølgelig, at vi giver serien en masse likes, og så også lige klik ned i kommentarerne og se linket til min kortfilm, En Vred Mand. Yeah. Siger du lyst til det? Ja. Tak, fordi I ser med, og håber, I vil se med, når vi fanger, hvad hedder han, racer i næste afsnit. Ja. Hey. Racerrøv. Racerrøv. Hej alle sammen, tusind tak fordi I så videoen. Husk at efterlade et like på den og abonner i dag for at blive hashtag spilminister ligesom os. Gør det før din nabo. Gør det på toilettet. Gør hvad du har lyst til, mand. I love you. Vi ses.